Velkommen til denne tekniske guide om ASUS F515J. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din ASUS F515J slet ikke tænder, er det et problem, der kan skyldes flere faktorer, såsom en defekt strømforsyning eller skader på hovedkortet. Hvis du ikke får det repareret, kan det føre til yderligere skader, hvilket kan gøre reparationen mere kompliceret og dyrere. For at gennemføre denne reparation har du brug for nogle grundlæggende værktøjer, som en lille S-krone rugetrækker, en plastikåbner og en antistatisk håndledsrem. Det er vigtigt at have det rigtige udstyr for at undgå skader på enheden. Først skal vi åbne enheden sikkert. Start med at fjerne S-kronerugerne på bagsiden af din ASUS F515J. Brug den lille S-kronerugetrækker til at løsne dem forsigtigt. Når S-kronerugerne er fjernet, kan du forsigtigt bruge plastikåbneren til at løfte bagsiden af enheden af. Vær opmærksom på ikke at beskadige de indvendige komponenter, mens du gør dette. Når enheden er åben, skal du finde det defekte komponent. Ofte er det strømforsyningsmodulet, der forårsager problemer. Kontroller forbindelserne og ledningerne for eventuelt synlige skader. For at udskifte det defekte komponent skal du forsigtigt frakoble de tilsluttede kabler. Husk at tage billeder, så du ved, hvordan du sætter dem tilbage. Når komponentet er frakoblet, kan du S-kroneruge det ud med din S-kronerugetrækker. Find det nye komponent og sæt det på plads, og S-kroneruge det fast igen. Vær forsigtig med at anvende den rigtige mængde kroneraft, så du ikke beskadiger det nye komponent. Når det nye komponent er installeret, skal du tilslutte kablerne igen og sørge for, at alt er korrekt forbundet. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har lukket enheden, skal du teste den for at sikronere, at den tænder korrekt. Til sidst, for at forhindre, at dette problem opstår igen, anbefales det at holde din enhed opdateret og regelmæssigt rense den for støv og snavs. Sørg også for at bruge den rigtige strømforsyning, så du undgår overbelastning. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.